Halløj, og velkommen til Agency Only Challenge Tingling, jeg ved ikke, hvad vi vil kalde det. Det er lidt svært at lave challenges på grund af det her skill-based matchmaking, så vi tænkte, sådan efter vi har landet Agency et par game, vi lander bare kun Agency, og så må vi se, hvordan det går. Og det endte også lidt med et rage quit. Forståeligt nok, jeg har fået del kommentarer på det sidste, der folk der brokker sig over, at jeg brokker mig over controllere. Det er fair nok, at I synes, det er træls, men se det sidste klip i den her video, så, ja, så forstår jeg, hvorfor jeg hader det så inderligt meget. Det er fuldstændig hjernedødt. I really don't like it. Det gør jeg virkelig ikke. Jamen, jeg vil se, at vi kan sige lige nu, der er lidt mukken, fordi... I kan se. Det er voldsomt. Men lidt mere positivt. Tusind tak for alt respons her på det sidste visninger. Der er virkelig mange, der er sendt med. Tusind tak for det. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Jeg vil sige til mere, så meget gerne smide videoen like og abonnere på kanalen. Det vil sætte mig så pris på. Lad os komme i gang. Jeg tror ikke, jeg havde et game under 8 kills i dem, vi spiller. Åh, for søren. Så det du siger... Så der hører jeg... Så der hører du carrier. Der var ingen fail edit. Ja, det, hvis det går lige så godt som i går, så... Nej, okay. Godt nok. Der var ingen dårlige edits. Alle... Der var jeg lidt glitch igen. Bills, ingenting. Alt var bare... Smooth. Ja, det lyder faktisk meget lækkert. Lige så ren som fucking barnenums, altså. Og de er rene. Yep. Det kommer på, hvor gamle de er, kan man sige. Det skal vi slet ikke. Nej, det skal vi ind. Det er nok meget små dumt, du begynder at gøre detaljer med det. Jeg tror, du er ret i. Controller. Jeg dinger ham hver gang. Jeg er controller. Oh, jeg har faktisk controller skin på i dag. Det er PlayStation skin, det her. Ja, det er true. Du skyder laserne. Ja. Det gjorde det bare, at vi landede Agency hvert game. Næsten. Så det lader vi være med. Nå. Okay, jeg troede, vi skulle lande der. Det kan vi godt. Det skal vi. Dagen, jeg dør til en bot. Det er faktisk lang tid siden, det er sket. Ej, det er løgn. Det skete faktisk i dag. Men det var over ved The Yacht, hvor jeg landede op på toppen af jagten. Og løb hele vejen ned i bunden og kunne finde våben. Og så... ja, og så var der så lige sådan et par henchmen og Deadpool, der var efter mig. Så, ja. GG. Der er mange mennesker. Okay, jeg står ind her. Han er dinget. Hvad er 1 HP? Sådan. Han har en Galaxy Backbling, ham her. Jeg har controller, mate. Jeg laser folk. Skide godt. Laser folk. What the fuck? Det er det carrier bestilt. Det er dejligt. Det bliver nej, laser. Nej, han er ikke HP. Ja, han er også en her. Okay. Jeg har også et HP, så... Ja, ham der er nede under dig, low. Red low. Ham der. Ham kunne måske godt få uden at heal. Men... Fuck. Jeg kan lige bruge den der. Trænt! Hej! Vi går vise... Hvad så til Midas engang i nakket? Åh, jeg kan ramme en skud. Han har gjort begge dele. Åh, der var en anden en også. What? Og det er det andet. Det var det andet hold. Okay. Den der dør til Midas. Jamen, jeg spækker en anden over i Holly, fordi... Why not? Så... Det bliver Agency Only, det her. Agency igen. Agency Only. Det er også en videotitel. Det er faktisk rigtigt. Der er lidt forkert skin på til Agency, men det er lige meget. Det er sikkert fint. Jeg har overvejet at lave en video om, hvordan jeg fik min 5 V-box. Men jeg tror ærligt, jeg har fået 100 kommentarer nu. På hvordan jeg har fået 5 V-box. Jeg får cirka 100 kommentarer om, hvordan det er hele tiden, hvordan jeg samler våben op, uden at sådan... Uden det kommer bag os i mit inventory, ved altså, det der hold to swap, eller hvad det hedder. Jeg har forklaret det flere gange, men folk de forstår det stadig. Hvordan gør man det? Er du også en af de... men altså, Bimse... Holder man bare en nede? Ja, på det til slot, du er på, så skifter den. Nej. Jo, hvis du har hold to swap, så er det noget, du skal ind og slå til. Om jeg får en pistol. Han fik pistolen. Hav! Hvordan får han pistolen? Hvem siger, jeg skal hjælpe? Hvordan får han den pistol? Dommer! Det var han. Den dobbelt headshotte mig bare, eller hvad? Var det en bot, eller en henchman? Ja. Det er vist. Yay! Agency. Det er lort, det er lort. Vinny. Men vi lander der stadigvæk.
Agency! Agency! Kæft, den banger. Ah! Ja, se, det er jo træls. Altså, du står nede bag en pil herovre. Herovre, det var sjovt til mig. Nyderne, nyderne. Fuck hell. Det er lidt risky det her. Der er en nedunder. Han opdager ingenting, bare den er sikker den her. Og du lige giver vores position væk. Vent lige, lad mig heal, hvis du kan. Ja, jo. Jeg kommer lidt væk så. Jamen, løb rundt i 5 sekunder, og så kommer han af. Han skød mig igennem busken. Nice. Du havde at se det. Hvad så tror du, agency det bliver shadow eller ghost? Shadow. Ja, det også. Jeg tror også, at I ghoster den også. Ghoster den sammen med mig. Ja, men I også ghoster hele vejen jo. Ja. Jeg har skiftet sådan lidt. Ikke shadow dig, heavy snipers. Jo. Woo! Så det bliver rigtig godt. Kom der over ved shield. Jamen, oh my det. Fucking god. Kunne du lade være med at jakke mig, de bitch? 1 HP challenge. Og det er din... Nå, jeg tænker, hvad fanden er det? Så er det din fucking decoy. Jeg ramte en 100. Der er ikke en her. Der er en mere herinde. Der er en herinde med mig. Og det er ikke engang dig, og det er okay, et andet hold også, der er der. Okay. Fucking hell. Ja, jeg er derude her. Nej. Nu skal jeg ikke have noget at bygge. Han har fået masser af skjold i mellemtiden. Selvfølgelig har han det. Wait! what? Oh. Hvem så har en god dag i dag? Jeg ser, at folk svært rammer på i både. Han har bare fuldt gjort det sådan der. Der er ikke nogen match. Der kommer han, en anden en. Og en anden en. Fucking hell, altså. De er 21 HP, og ham den anden derovre, han var... De var simpelthen teammates, eller hvad? Nej. Det tror jeg ikke, tror jeg. Nej, jeg tror der er to. Jeg tror der er en anden en også. Jeg tror ham der. Ja, hvorfor skyder ham der øverst, så ikke ned på ham der? De er simpelthen teammates. Hvor en fanden? Teammates været derinde, mens ham der er sejl. Det er det spændende, synes jeg. Der er mange boys igen. Åh, satan der. Jamen, min tag skader ham 10, og han one-shotter mig med shield. Jeg var 150. Yeah. Se. That works. En under mig med en RPG. Det er også bare fedt. Se, det er træls. Der er det, jeg tager til Weeping, Bimse. Jeg skal overleve i dag. Ja. Så skal mine shotguns begynde at skade mere end King 10. Hvilken shotgun havde du? Det er en grå tech. Ja, det er måske derfor. Jeg tror faktisk, det er den nemmeste måde at vinde et game fra agency, det er, at den egentlig dør, men så bliver væk og bliver rebootet et andet sted. Det tror jeg faktisk, det er the way. Hvis du ikke har drumgun eller minigun, så er det. Vi kan... Næsten. Kan vi få fat i en heavy sniper i stedet, fordi det er så sådan... den skaber også muligheder. Det er også skarn. Der er en svensk ud og stikker bagfra. Og han har ikke skarn, så det er nok ham med grappleren, der har skarn. Gamer. Nu at min tag kunne skade mere end 0, altså. Hans ven kommer op. Ja, ja. Jamen du Ja, altså, der kan ikke bygge. Det, vi håber lige på, at der er nogen, der sniper sig. Okay, ja, altså, vi står midt i hovedet på hinanden, og jeg skader ham 75 med et straight headshot på hinanden. Ja, jeg tænker, du tager grappleren, jeg tager skaren. Jeg tænker, hvor det er værd at sige, at vi er fuldt to slots, ligesom bandage. Jamen det synes jeg bare generelt er sådan noget som en heavy sniper og en RPG altså, og en minigun.
Minigun er så ikke så strong. Det er den. Altså Mythic med de andre er ikke. Men de er jo på størrelse med en, altså, en bandage bazooka. Hvorfor fylder de så ikke to? True. Det er et long range våben som Skies. End at det er en eller anden med en drumgun der flyver ind i hovedet på dig. Eller en med en minigun eller noget. Og i mindst er der ikke en Mythic shotgun. Det kunne jeg ikke magte. Mythic heavy sniper der skrædder 200 i kroppen. Ed. Der kan jeg ikke bygge. Han har ramt 114. Det er en low, ja. Jeg er også træls, at man ikke kan bygge. Det er nok. Nice. Der er en headshot low. Wait. Han er ude her. Bruger en bandage på syge. Nice. Der er en guldskar til dig også. Jeg headshotter den ene herovre. Han nåede lige launch padder. Han nåede han ikke. En nåede under dig, han er ramt. Han er død. Ja, det er han. Jo, tror jeg. Kan du en gang til? Hvor han? Retard. Ja, altså, ja. Jeg ved ikke, hvad han tænker. Altså, jeg ved ikke, folk tænker, de får ud af det der. To be honest. Han havde to blobbers også. Oh shit, der var han misset det skud. Jeg healer lige. Ja, ja. Han død. Der er en tilbage. Yes. Han er okay. Oh my fucking god, okay. Ja, jeg prøver lige på nogle minis. Han er på mig. Ja. Han er bare ind. Jeg lover til lige lidt op. Det er sådan, du kan bare komme og hjælpe med at spamme den boxen. Jamen jeg er sgu lige op. Han var nede på mig. Han er launchet. Han er cracked. Han er ramt 30 hvid. Han er ramt 30 hvid igen. Han er død! Se, Bims, det er det, jeg kaldte. Det er sådan, man vinder agency. Oh my fucking god. Fik du våbnet? Åh, jeg gjorde ikke hans våben. Jeg havde det set. Åh, der er en henchman. Ja. Yeah. Hvad? Den. Den er god at slippe fra. Oh, den kommer jeg så meget ikke til at klippe fra. Han lander bare. Hov, der er en henchman. Dunk shot ud. Hvorfor er det Midas bare står og kigger på den der rest? Jamen jeg ved når, det. Når jeg er tæt på Midas, så siger det bare rrrr igennem væggen og alt muligt altså. Jamen jeg kunne ikke rigtig se det. Jeg spækkede nogen over i Craggy. Du bliver altid bare kastet af helvedes sted. Ja, åbenbart. Ud og se verden. Nu må man rent kunne komme ud sådan meget i virkeligheden, så skal jeg ud og se hele mappet. Hele verden. Det er ikke sådan, at Rasmus Sebak sådan. Det skal sgu nok være. Han synger alt muligt. Jeg kan sgu ikke lide alle sangene. Jeg kender, hvis du styrer ned på en øde ø. Så vi kun havde hinanden til den dag, vi skulle dø. Nice. Så vil jeg blive lykkelig, og jeg skal nok stoppe med at synge. Da fuck! Der var også en spiller der kom crouchende. Holy shit. Hej. Jeg synes, det er ikke første gang, at du struggler med det hegn der. Oh my! Han døde en anden. Han døde en henchman. Var det en henchman? Jeg tror jeg. Henchman nok. Åh oh, nej. Ja, der er ingen mennesker der. Nej, han er stadig ikke. Han er stadig ikke. The fuck? Han tror du er... Det... Der var en miniskud, kan han sgu heller ikke. Holy shit. Hey, jeg headshotte ham! Jeg headshotte ham. Var det 21? Var det 31 eller sådan? Du headshotte. Han er guld APG og okay, hvor. Det var nok ham, der er ude til henchman. Ja, please også. Oh. Ja, jeg går lige den par... Åh, oh, fuck! Det er pis farligt, det der. Jeg har ikke noget brain på måden her. Åh, oh, fuck! Kan du rykke dig? Åh, oh shit, hvorfor er der mange henchmen?
kan jo ikke skyde til det her. Ikke mere der. Og der er oh my god. Bims, det går, at jeg lige tager lidt, skal lige... Før du laver samme taktik, du har bounce fat. På mit kort, og så til wailing. Det var bare taktik. Er det set før i hvert fald? Hvor blev den der bot af? Fuck, der kommer Midas! Ej, men altså, du hader det at se det. Nej, Midas! Du har givet for mig. Han stod bare og kiggede ved nogen p.e. Rest en anden lige før. Ja, det gjorde han ikke der. Den træer lige med, han blev de begge ikke. Oh my fucking god. Og hvad er det ham, der er bloomballer? Jamen jeg ved ikke, hvordan den vinder han den. Det er ligesom at gå ind i en negeostråle i CSGO, det der. Jeg ved ikke, hvad han... Oh fuck! Okay, jeg vil så putte han som mid. Jeg er død. Nej, jeg er ikke død. Jo, det er nu. Hey, wait. Wait, vi fik dem! Ja, jeg er derfor med en af dem. What the fuck? Hvad fuck? Hvad kan han se mig? What the fuck? Hvad skød den efter? Jeg løber en spiller. What the fuck? Jamen, han kommer nu. Han har 1 HP. Jamen, han havde ret nok. Han havde faktisk 1 HP. Det kan jeg godt se. Vi står lige her. Og jeg fik Mats. Okay, no mind. Ramme ved en stress. En hvad hedder han sådan en? Det er de begge to. Ah, okay. De har Mats. Den anden er laser. For helvede! Han var for fuld skjold. Han er 50. Fucking hell altså! Ja, yeah, det er det der problem med. Jeg rammer min headshot igen, og jeg skal 16 med min fucking tag. Ej, heldig med shotgun har det ikke været. Det er trælt, det er så strong at lande et andet sted, og så komme ind. Jeg styler. Så fuck. Der var ikke rigtig noget godt i. Der! Ah, men what the fuck? Seriøst, de har fucking lorte henchmen, altså. I got you. Er der et åbent wall? Oh my fucking... Oh my... Se, det er træls. Nå, du kommer lige med her. Der ser de os ikke. Hvorfor svæver du? Det er bliver fucking henchmen, altså. Men du svæver? Ja, yeah, men det er du... What the fuck? Jeg kaster nogle miner hernede. Som jeg lige håber, de løber ind af. What the... Man kan ikke kaste to, hvis det er med ham. Jo, men det var et henchman, der løb ind, og så rest... Og så fik... Man kan løse dem herinde. Skulle vi vandt agency? Ja. Yeah. First time for everything. Det var første gang. Yeah. Selv igennem vi vandt, tabte vi her. Ja, yeah, true. Emma! Det vil vi gerne. Skud dem! Det er vores lag med det her. Kommer vi følge lige efter. Åh! Nu har jeg jukket skud ved at skifte side. Lol. Lander lige her. Han er blevet igen. Det styrer bare ned i vejen. Her vil Lawrence efter dem. Okay. Han er nede under mig. Gamer. Ja, jeg healer lige. Ja. Han er gallet. Nice. Du. Nå. Igen. Hvor er der folk? For helvede. Vi bliver ondt her. Han missede ikke det eneste skud. Så det får vi jo umiddelbart ikke lov til. Fedt. Kald. Han missede. Ikke et eneste af hans skud. Jeg har også 50 HP. Kan du kravle herover? Jeg tror... Men der kan jeg få nok en af dem. De brokker så, at jeg brokker mig over controller. Fordi, hvorfor skal jeg ikke brokke mig over controller, når det går sådan der? Fucking el, mand.
så er det med laser ind derover. Så nakker han dig, og så får han mig ned på 50 HP. Ej, men det er fedt. What the fuck? What? Oh my fucking god. Han laser også ham den næste. Ja, men ja. Altså. Han dræbte ham! Han fik ham hele vejen derhenne. Det kan jeg ikke. Det synes jeg var en god ind at slutte med. Ja, det synes jeg også. Jeg gider i hvert fald ikke spille med ham. Jeg kan godt. En god opsummering af... Ja, controller og...